Hej jo alle sammen, og velkommen til en ny lille video. Dagens video bliver en lille smule blandet, for jeg skal både ind og kigge på de her Downtown Drop Challenges. Der er kommet nogle nye, og jeg skal lige have det der bort, og jeg skal lige have det der bort. Og det kan også godt være, at jeg lige tager spraysene med, hvis der jeg lige kan finde Jonesy, der både gemmer sig bag et hegn og nede i en kloak. Han ved faktisk godt, hvor jeg er. Så han er nem at finde. Og så skal vi også ind og kigge på Week 3 Challenges. Og udover det, så har jeg også et lille creative map, som jeg gerne vil spille. Og jeg tror ikke, det bliver verdens længste creative map. Men det er simpelthen et hoverboard parkour map. Skal der kratte ind med lige varmes op, du? Lige i gang i kroppen. Welcome to Who Driftboard Defron. Vigtigt. Ikke hoppe driftboardet, mens du er i gang med at falde, så respawner det ikke. Bare rolig, mapmaker. Du aner ikke, hvem jeg er. Jeg har lavet et af de her maps. Jeg er et pæst til at stå på. Åh, satan er her, jeg gik ikke engang op på det. Jeg skøjter bare derudad, hold da kæft. Hvad fanden gjorde jeg egentlig der? Jeg skubbede til det, og så hoppede jeg op, eller hvad? Fuck it, jeg peakede lige der. Sådan er det, det bliver ikke federe end det her. Man kan også skip levels på det map her, men altså igen, hvem tror du jeg er? Han regner simpelthen med, at jeg kan klare nogle af de levels her. Altså, har han set min skin? Ligner ham der en, der kommer til at give op? Tror jeg nok ikke lige gør. Så jeg ved allerede nogle af de her mechanics. Jeg ved, at de her sataner, dem kan man sådan glide over, ikke? Det skulle jeg også være meget sikker på. Jo. Og dem her, der tror jeg, man skal... Ja, jeg tror, man skal booste over dem. Nej, og der er en death counter på dem her. Okay, det kan godt gå hen og blive rigtig pinligt, det her. Wait a minute, vi kan køre ud på dem. Åh, de små lækre. Det er jo easy peasy, det her. Slutter lige af med et lille hop. Bam. Let's go. Så skal vi simpelthen lige op og køre på sådan en sidelandsrampe her. Nå, nå, jamen da, så er det nemt. Det tror jeg nok lige... Easy. Nej, fuck, jeg skulle ikke have boostet. Jeg skal være ærlig, jeg troede mit board var helt vandret der, så jeg troede godt, jeg kunne boost. Men det kan jeg bare køre over. Nej, det kan jeg ikke. Alright, til dem. Og så var vi lige pludselig på 3 døde. Jeg nægter at dø mere end 10 gange. Det kommer ikke til at ske. Jeg er død 3 indtil videre, men det er også fordi, jeg lige skal lære mechanicsene på det her pæring. Prøv at se, den der død, hvor der var, jeg boostede her før. Jeg skulle bare køre stille og roligt, altså. Nu tager jeg det til. Yeet! Nej! Lige så stille og roligt. Vi skal lige af. Og når jeg går ud fra, jeg er helt af nu, så kan jeg bare køre og hoppe. Easy. Og så er det langt hop. Ramte den der. Fuck. Wait, der er også en eller anden counter ud til højre. Det er, hvor mange point jeg har, eller hvad? Okay, så jeg skal tricks den. Den prøver jeg at fuck, så tager jeg da bare hoppet lige derover, hvis det er på den måde. Hvis der lige skal lave sådan nogle style points her. Ja. Let's go. What the fuck? Nu skal jeg også igennem sådan nogle ringe og sådan noget. Hop. Hop. Nej. Oh my god. Jeg tror, det der, det skal forestille sig at være sådan en eller anden form for elevator eller sådan et eller andet, ikke? Så jeg kan sikkert puste mig op i den. Nej. Nej. Okay, jeg skal køre stille og roligt ind i den. Forstået? Det her, det er... Altså, hvad er det, man skal her? Så jeg kommer kørende lige så stille og roligt. Og så sker det der. Boost. Jeg rammer ikke engang, altså. Var det skuffende? Den er der nu. Let's go. Bliv ind. Op og få mønten. Og så... please, jeg laver det her hop i første forsøg. Jeg magter ikke gøre det der igen. Yeet! Let's go! Det var lidt et cunt move, det der. Lige at sætte sådan en satan der, som lige skulle skubbe mig af. Nå, jeg skal bruge den der ting til at komme derop. Alright, then. Skal bare op og have den mønt der. Det kan da ikke være det sværeste i hele verden. Så meget for det. Der er no way! Det kommer simpelthen ikke til at ske! Ej, de der 10 døde, dem skyder vi bare en lydpinde efter. Det er for helvede, det er. Det her, det er sgu lidt ligesom at spille lotto. Okay, og så vinder jeg så. Ja, så det ser det ud som om, det er det nemmeste nogensinde. Det er fedt. Kanon fedt. Okay, hop af her. Nej! Okay, jeg mister det der board nu, men jeg tænkte, jeg kunne godt lige lande på den platform, og så bare sige, fuck det der board. Så rører jeg skud til den ene side. Godt, så nu mangler vi et board her. Det er lidt noget lort. Okay, det var fucking tricks, det der. Fine er det her. Så vi har en rampe, og så er der sådan en panik her oven på hinanden. Og så ned, og så hen til den der. Og igennem den her ring. Og helt vejen ned på den platform. Yes, det kommer ikke til at ske i første hug, det her. Hvor langt kan jeg køre på det her, uden at falde ned? Er mit første spørgsmål. Dertil. Super. Til panikærene.
Der kunne vi bare køre der igennem. De her, de er simpelthen så inconsistent. Det her er meget min fart at gøre, tror jeg. Nej! Der var jeg sgu lige ved at komme til at gå for langt. Okay, så nu skal den bare have fuld hammer. Hvor der skal lande? Jeg skal lande på den platform der. Der er en bagvæg der, lige fremme. Okay, prøv at så hjælp mig. Så gør det. Fucking, så rammer jeg en ring. Hvem har placeret den der? Så det var død nummer 20 lige der. Super. Prøver vi at give den gas igennem pandekærne igen? Ja, det er helt klart det, man skal. Altså, hvad foregår der? Send mig. For meget fart på. Okay, fuck it. Send mig direkte. Okay, jeg tror måske, jeg kan snyde på det med. Jeg har fundet en måde at snyde på. Jeg kan skip en masse ringe. Så der vi bare giver den god fart på her til at starte med, ikke? Kør igennem det her. Og så bare... Okay. Jeg trækker det tilbage. Jeg kan ikke snyde på det med her. Stille og roligt. Der er intet, vi skal nå. Som i absolut intet. Og så går vi sgu amok. Sådan der. Det var sat med clean. Let's go. Og så kommer der sådan et level her, som bare ligner den nemmeste nogensinde. Der kan jeg bare køre hele vejen. Okay, jeg skal også til sidst. Men stadig. Okay, det er så slet ikke færdigt nu, det her level. En elevator, eller hvad? Nej. En elevator, hvis jeg giver den et lille bitte boost. Ja. Men det var et helt level. Okay, level 7 er den nemmeste level nogensinde. Level 8. Så vi skal køre hele vejen her. Og ned i vulkanen. Fuck. Jeg skal være ærlig, jeg har ikke fundet ud af, hvordan det der virker. Jeg laver præcis det samme hop der. Frem og tilbage. Og så lige pludselig, så tyrer den mig sgu bare ned igennem. Men nu prøver vi lige noget. Nu prøver jeg at flyve derop og lande på den der. Det tror jeg ikke, jeg kan, fordi man skal ikke komme med for meget fart på, så fælder man igennem, tror jeg. Men det vil bare hjælpe min sag rigtig meget, så de kunne skippe alt det her. Ja, det kan jeg ikke. Det var et håbløst forsøg. Men det er bare sådan en ting, hvis man fandt ud af, at man kunne det, ikke? Og man ikke havde prøvet det, så er man blevet sur på sig selv. Så den skulle lige gives. Det her skal næsten også lige prøve, så jeg prøver at hoppe hele vejen herop. Nej, det skulle ikke prøves. Jeg falder ned igen. Og I kan ikke skylde skylden på min karakter. Altså, har I set de stænger der? Det er ikke fordi, det er en bred mand, vi arbejder med. Jeg falder ned igen. Det er krat i maløgn, du. Jeg kan køre over. Men kan jeg også det her? Ja. Okay, jeg skulle slet ikke op. Så det gør det meget nemmere, jo. Ja, det er nok det nemmeste, jeg nogensinde har prøvet. Jeg fattede ikke, hvad der skete der. Altså, hvad? Jeg kører stille og roligt op, og så lige pludselig... Løb. Ses, mate. I rest my case, at det er det køretøj i Fortnite, som man har mindst kontrol over dog. Altså, man taber lige W en lille bitte smule, ikke? Og så lige pludselig får den bare masser af fart på nogle gange. Så skal man sidde... Jeg falder krat i mig ned igen. Så skal man sidde og drysse W, og så altså bare for den rykker sig en millimeter. Fuck de her boards. Det er første og sidste gang, jeg spiller parkour map med dem her. Det er helt sikkert. Så her kunne jeg køre over før. Det kan jeg så sikkert ikke nu, vel? Nej. Fordi hvorfor er der noget i det her map, der skulle være konsistent? Hopla. Alright, jeg tror måske, jeg lyder den der. Man skal hoppe. Og så... Der må være en eller anden vinkel, jeg kan få op af her. Så nu giver den lidt gas. Nej. Hvis jeg nu kommer hele vejen herud måske. Nej. Hvis jeg nu giver den rigtig meget gas. Okay, der var den. This is the one. This is absolutely the one. Yeet. GG. Ja da. Congratulations and celebrations. Det var ikke et helt dumt map, det her. Jeg er glad for, at det ikke var længere. Jeg skal være ærlig. Fordi de der boards, altså... Man kan ikke stole på dem. Sådan er det bare. Men nu er det fået hakket af min liste, ikke? Bum, så er det også prøvet. Nu har jeg prøvet parkour med quads. Jeg har prøvet... Jeg har prøvet at dø i lava. Det er fedt. Det er rigtig. Det er super duper, det her. Det er da bare en lækker lyd. Jeg har prøvet med quads. Jeg har prøvet med ballers. Jeg har prøvet med... Altså, alle mulige forskellige slags parkour. Men aldrig har jeg prøvet noget med hoverboard. Okay, det er ikke helt rigtigt. Der har været nogle af mapsene, hvor der har været sådan en enkelt level med hoverboard. Men ikke det her crazy lyd, jeg fucker ned igennem hele tiden levels med hoverboard. Det var Driftboard-mappet, og jeg kan se så meget, at jeg døde 34 gange. Koden vil ikke ned i beskrivelsen, hvis der er, I har lyst til at gå ind og prøve, så vi kan slå det. Men lad os videre til Downtown Drop Challenges. Så, vi skal simpelthen finde en mønt, en coin og en sko i samme kamp. Det er nok ikke så svært. Så skal vi ud og finde nogle bogstaver. On fire.
Mm-hmm. Og vi skal finde Jones i to forskellige steder. Og til at hjælpe mig har jeg et lille screenshot på min anden skærm, så det skulle forhåbentlig ikke være alt for svært at finde det mere. Og wait a minute, det kan vi faktisk også gøre imens. Jeg har nemlig også en flying disc challenge. Nå, det kan vi ikke gøre imens. Super. Yes, damerne først. Det er min Jonesy, det her. Det er min Jonesy. Jeg er ikke sikker på, at det er en rigtig Jonesy. Jeg tror sgu, det er det falske Jonesy sted, det her. Men der har vi et bogstav, ikke? Shing. Nå, man skal search den. Bum. Vent, har de fjernet boogiebombsene og imposene? Hvad helvede er nu det her for noget? Giv mig den. Åh, oh, der er også en sko hernede. What the hell? Sådan havde jeg ikke set før nu. Giv mig. Der er en basketbold. Sådan der. Så mander vi at finde Jonesy. Nede i kloakken. Og ham ved jeg godt, hvor jeg er. Han er... Nej, det er ikke her. Det er ikke her. Jeg skal også lige have det bogstav der. Giv mig. Der er det F. Joink. Han er hernede. What the fuck, hvordan kan jeg ligge nummer 3? Jeg har jo ikke lavet andet end ikke at samle mønter, altså. Der var han. Hej, Jonesy. Så skulle der meget gerne være et bogstav hernede. Der er et idé. Joink. Skal lige holde øje hernede på højre hånd? Skulle der meget gerne være et eller andet? Yes, et er. Giv mig. Så mangler vi kun et bogstav, og det skulle være lige her ved starten. Et eller andet sted. Ja, der. Jeg vil tilbage. Sådan der. On fire. Det er jeg ikke. Jeg ligger nummer 4, så det er løgn. Jeg ligger nummer 1. Lululululululu. Let's go. Okay, jeg tror næsten, jeg forklarede det. Man har én Jonesy, så vidt jeg lige ved. Yeet. Oh, yeet. Okay, så fik jeg det vigtige. Oh, her vil jeg meget gerne ind. Hvad så, Jonesy? Hej med dig. Så er han også klar. Oh, ja, der er blokket. Der. Oh. God, Bendy. Kan jeg stå med en kant der? Selvfølgelig har nok i det der. Let's absolutely go! Jeg ved ikke, hvorfor jeg fejrer det, fordi jeg kommer aldrig til at bruge det spray anyway. Men nu har jeg det en. Det er gratis. Jeg må da have det. 3 sekunder i luft med en quad crasher. Søg nogle kister i Lonely Polar. Damage til en modstander 10 sekunder efter, da du har været i en slipstream. Forholdsvis simpelt er det her, ikke? Wizard happy og shifty i samme kamp. Og så den der med tøjdisken, som jeg prøver at lave der, hvor man skal gribe den selv, inden den lander. Og Explosive Eliminations. Alrighty then. Wait a minute, vi kan spille High Explosives. Og så vi kan klare det herinde. Ja. Not ready. What do you mean? Yeet. Kom her. Kom. What, den blev ved. Ah, fuck. Yeet. Let's go. Wait a minute. Jeg tror, det er første gang, jeg har set, der er 3 forskellige steder, der har fået det her hotspot. Og det er ingen af de 3 steder, vi skal hen. Hey, yo, buddy. Ow. Don't do it. Sorry, men jeg skal lige bruge dig. Dit kæld her. Oh, okay. Der er mange. Fucking hell, mate. Det var sgu et fuld hold, der lige kom der. Yep, det var den værste taktik nogensinde. Godt være, at jeg fik explosive kill, men vi spiller bare solo. Shifty shaft. Oh, hvad så? Det er lille quad. Skal vi bare lige lande den? Oh. Fuck. Nej, kom on. Det der var en clean landing. Den er der. Ja. Oh my god, så står der en anden sniper der. Fucking hell. Er det fedt at komme indenfor så? Lad være med det der. Død den trap. Fucking hell. Wait, han var den sidste? Jeg var overbevist om, at der stod en inde på et andet bjerg. Never mind. Sunny til Dusty. Okay. Oh my god. Der er en anden kant, der er stjålet af mine kister. Og jeg fik da alligevel 4 kister. Der var vi Sunny. Og de var Dusty. Det er en sørgelig historie, det her. En, der bare gerne vil ned til jetstrømmen. Det blev sgu nej. Oh my god, så lad mig da være i fred.
Så blev du så lige desværre komme op til Polar. Wait, der står allerede en bøj op. Okay, han har sikkert lootet alt, der er loot. Hvordan er den big button? Oh, all right til den. Det er derfor, han stadig sidder og spækker mig. Super. Jeg låner lige dig en gang. Oh, ja. Det var ikke lige det, jeg ville, men super. Luk mig nu ud. Tak. Så er den challenge også meget. Okay, så skal jeg op i slipstream og sidde ned 10 sekunder efter. Oh, han får en golden vending. Ja, det må da være lækkert. Okay, 60 damage, det burde godt kunne klare med den shotgun her. Hvem er det, der snidede efter mig? Ved du, hvad jeg har at sige til det? Kom ni der, far du. Sådan er det at third party. Er det fedt? Og så bliver han næppe snappet siden. Ja. Yeah. Sådan er det jo. Jeg skal ikke engang rigtig bruge den RPG, så jeg kan lige så godt bare skyde dem alle sammen. Oh. Ja, langt ned i der, mate. Haunted og Saunty i samme kamp. Og så tre kister mere i Lonely eller Polar. Ja, det er umiddelbart en lorterot. Ja, det er ikke bare en lorterot. Mit spil er også crashet. Nå, det var det ikke. Jeg var mindt. Min loading screen tog ud, som om den var stuck. Hvad fanden er det for en dum leje, vi har gang i her? Jeg har åbnet 5 kister, og det her er min våben. Super. Fuck it. Vi skal til Haunted. Yeet. Og der er også været nogen hernede. Der er en her. Det er buddy. Han er ikke skjoldt. Okay, vi skal lige nok ham først, selvom han har en shotgun. Nej, det er ham fra lobbyen. Det er jeg meget ked af, det der. Det var Haunted. Oh, der ligger loot derinde. Åh, lækkert. Jo, salty. Ja, fik parkering. Sæt med nogen, der har big balls der. Prøv at det har jeg også. Så skyd mig ud. Så gør det. Så gør det, mate. Så gør det. Så gør det. Så gør det. Ja, det tænkte jeg nok. Ej, ja, nu er det for sent. Nu er det for sent. Nu skal du ikke gøre det. Au, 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 au. Ramte ikke et eneste skud. Fucking hell, mate. Ja, så skal du sgu se mig. Det er bare, jeg laser. Ah, det er en irriterende strøm, den der. Ja, vi oplever det begge to. Færdig sidder fight. Masser mats. Åh. Jeg vil sgu have sniped efter. Det er ikke fedt der. Det er mit loot. Det er mit loot. Ah, der er sådan en boombo. Okay, det er en kaoszone der. Der. Må du godt lige lade være med at stå nogen heroppe. Nej, det gør der. Super. Okay, så lad os gå op og se om det er ham med boomboen. Oh my god. Må. Det var fedt. Fucking ham op på polar med en boombo og en bolds. Det er unlucked. Men det er fint nok, for jeg fik klaret alle de challenges indtil videre, så nu mangler jeg kun at gå ind og finde den secret coin. Hold da shift den emote. Sådan en satan også. Nå, nå. Og sådan en satan, det bliver ved. Næh. Ikke den, jeg gik efter, men det tager jeg også med. Det var den her op, jeg søgte efter. Det var en så deprimerende uklare challenges i. Prøv at se, det er det her. Det er, hvad jeg har fået. Altså, det er sådan lidt skuffende, ikke? Men næste uge, så bliver det vildt. Så bliver det den der. Håber jeg i hvert fald. Og det bliver den der. Men tak fordi I så med på den her video. Kan I have det rigtig godt. Well.